Hej, jeg hedder Bjørn, og jeg vil bruge bloggen i dag til at snakke lidt om sanserne. Forklare lidt om, hvad er de her sanser for noget, og hvorfor er der nogen, der oplever, at de har dem, og nogen, der oplever, at de ikke har dem. Hvad er meningen med, at vi har de her sanser, og hvad kan vi bruge dem til, og hvad skal vi gøre, hvis vi har de her sanser, og de sådan kaster os lidt rundt i managen, så man kan sige det på den måde. I er nok alle sammen stødt på begrebet, der hedder den sjette sans. Og det er personligt et begreb, som jeg ikke er vanvittigt henrygt over. Fordi det giver et billede af, at der kun er én ekstra sans. Og der ligesom er nogen, som har været de heldige få udvalgte, som har den her ekstra sans. Og det er heldigvis ikke virkeligheden. Det er simpelthen sådan, at vi alle sammen har de her sanser. Vi er alle sammen født med dem. Vi er alle sammen født åbne. Men det skal jeg nok komme lidt mere omkring. Men hvad er det for nogle sanser? Hvad er det egentlig, det handler om? Og der vil jeg komme lidt omkring og forklare lidt om, hvad sanserne er som udgangspunkt. Og det er simpelthen sådan, at vi alle sammen har 10 sanser, hvis man kan sige det sådan, som udgangspunkt. Det er selvfølgelig klart, at hvis man er født uden hørelse eller ikke kan ses osv., så vil man selvfølgelig have 9 sanser, men som udgangspunkt. Og det er sådan, at vi har de 5 fysiske sanser, som I jo selvfølgelig alle sammen kender. Og så har vi de samme 5 sanser på et ikke-fysisk plan. 10 sanser. Og det er de fysiske sanser, vi oplever den fysiske verden med. Og det er de samme sanser på et ikke-fysisk plan, de ikke-fysiske sanser, som vi oplever den ikke-fysiske verden med. Lad os tage udgangspunkt i clairvoyance. Det er jo et begreb, der bliver brugt rigtig meget. Der er jo rigtig meget at finde af clairvoyance rundt omkring. Mange der begynder at gå til clairvoyante og så videre. Det er jo dejligt. Men jeg vil gerne give lidt oplysning omkring, hvad det egentlig vil sige at være clairvoyant. Og det er sådan, at clairvoyance, det betyder at se klart, hvis man oversætter det. Og det repræsenterer vores indre øje, altså vores tredje øje, som vi også bruger til at visualisere med, og til at opleve den ikke-fysiske verden. Så vores clairvoyante evner, vores clairvoyance, repræsenterer altså vores indre syn, vores indre øje. Så har vi også de andre sanser, som for eksempel clairaudience, som betyder at høre klart, og som repræsenterer det indre øre. Så har vi clairsentience, det betyder føle klart, og det repræsenterer vores evne til at føle det ikke-fysiske. Og så har vi clairsent, som betyder at lugte klart. Og så har vi clairgustance, som betyder at smage klart. Altså clairvoyance, clairaudience, clairsentience, clairsent og clairgustance. Det er de 5 ikke-fysiske sanser, som vi alle sammen har. Om hvorvidt vi er bevidste om det eller ej, så har vi dem alle sammen. Og det er dem, som vi kan lære at bruge og virkelig få noget ud af at lære at bruge. Som I nok har hørt mig snakke om før, så er det sådan, at vi alle sammen er født åbne over for det sanselige, over for det spirituelle. Som børn er vi alle sammen meget åbne, og vi mærker og sanser verden alle sammen. Meget tydeligt. Men hvorfor er der så nogen, der oplever, at de ikke har de her sanser, ikke kan mærke dem, og nogen, der oplever, at de kan mærke dem for meget osv.? Men det skyldes simpelthen overbevisning. For os alle sammen, der gør det så gældende, at alt hvad man er overbevist om, man kan og man er, det kan man, og det vil man være. Og det man er overbevist om, man ikke kan, det kan man ikke, osv. Så hvis man fortæller sine børn nok gange, og også omverdenen gør det, selvfølgelig, vi lever i et samfund, som er på kanten til at acceptere de her ting, men stadigvæk har noget modstand på det. Så det er både samfundet også, som går ind og fortæller, at det ikke eksisterer, men også ofte, også som forældre, kan vi gå ind og pålægge vores børn en fantasi og negligere de her ting. Det er sådan meget normalt også, fordi det er jo noget, man selv har lært, så det er meget normalt. Og når man sådan får at vide nok gange, at det er fantasi,
ikke fysiske er ikke eksisterende. Det er ikke noget, du sanser, noget du forestiller dig. Det er simpelthen ikke virkeligheden. Så bliver det også børnenes overbevisning med tiden. Og så bliver det derfor også deres virkelighed. Og så lukker sanserne simpelthen ned. Så er der så folk imellem, som oplever, at lige meget hvor mange gange de får at vide, at sanserne ikke eksisterer, at det ikke fysiske ikke eksisterer, åndeverdenen osv., så vil de altid føle sig forkerte, og altid mærke en anden virkelighed i maven. Altså dem, der er født med meget åbne sanser. Og det er ganske forfærdeligt, når man ikke ved, at det er det, der foregår. Altså, at man har åbne sanser ude. Fordi at det gør simpelthen, at vi mærker andre mennesker. For eksempel via clairsentience, som jeg snakkede om før, og føle klart. Det er en sans, som er kommet meget op i tiden, at folk generelt, når jeg kigger rundt, er begyndt at udvikle en meget stærk clairsentience. Og der er nok nogen, der bare vil kalde det empati. Og det er jo også okay, det hører ligesom med empatien, men clairsentience er altså evnen, der gør, at vi sansen, der gør, at vi kan gå ind og mærke andre mennesker. Mærke, hvordan de har det. Også endda bag om det, de fortæller sig selv. Men hvis man går ind og mærker andres følelser, og mærker andres energier, og man ikke er klar over, hvor ens egne følelser, de sådan selv slutter, og deres starter, så er det jo klart, at så vil man komme til at påtage sig deres energi, altså deres følelser, deres sorger, deres frustrationer med mere. Og hvis man gør det med alle de mennesker, man møder, og man har sanserne helt åbne ude, så vil man altså meget hurtigt føle sig drænet, føle sig ked af det, føle sig tom, føle sig forkert, blive depressiv osv. Og så er det altså, at vi har en chance for at få stillet nogle diagnoser, som for eksempel ADHD og depression og sådan nogle ting, fordi vi selvfølgelig bliver urolige, og vi kan ikke koncentrere os, vi bliver distræte, og vi bliver kede af det, og vi synes bare, det er rigtig svært at være. Og når man ikke ved, at det foregår, jamen altså, så er de her sanser, så går de jo ind og kører en helt rundt på gulvet, helt rundt i managen. Og det er også, taler ud fra egen erfaring, ganske forfærdeligt. Så det er også en af de årsager til, at jeg gerne vil snakke lidt om det her. Så du måske kan sidde og lidt genkende til nogle ting, og måske endda også komme lidt ind omkring, at du faktisk ikke er forkert, hvis du sidder og har de her oplevelser med sanserne. For det at være født med åbne sanser, det er en fantastisk gave. Kæmpe, kæmpe gave. Men det er det bare ikke, hvis ikke man er klar over, eller anerkender, at det der foregår. Så vil man føle sig forkert, og man vil føle, at livet er hårdt, og man vil overleve i den her frygt mange gange. Og derfor er der også mange, der kommer til mig og spørger mig, jamen Bjørn, hvordan lukker jeg sanserne ned? Hvordan slukker jeg for dem? Hvad kan jeg gøre for at slukke dem? Og der er det desværre, altså det er sådan, at for at kunne slukke vores sanser, altså tænde og slukke dem, lukke ned for dem og bruge dem, når vi skal, så bliver vi nødt til at lære dem at kende. Og vores sanser, det er lidt ligesom en muskel, som vi skal lære at bruge. Og når vi så ligesom har lært dem at kende, alle sanserne, alle de 5 ikke-fysiske sanser, så er det, vi kan lukke ned for dem, slukke, man kan sige det på den måde, og så tænde for det og bruge det målrettet, når man ligesom skal ind og hjælpe andre eventuelt, eller om ikke andet sig selv, fordi det er man virkelig godt stillet til, når man kan kontrollere sine sanser. Så det er simpelthen sådan, at hvis du føler, at dine sanser er helt ud over det hele, og du rigtig gerne vil lære at lukke ned, så er der faktisk kun én vej frem, og det er ligesom at lære dig selv og dine sanser at kende. Og når jeg siger dig selv, så er det fordi, at i takt med, at vi bliver mere bevidste om os selv, bliver mere bevidste om verden, så i takt med det, så stiger vores frekvens. Og alting er jo på en frekvens, og det er vi også. Det er du, og det er jeg også. Og jo mere bevidste vi bliver, jo mere stiger vores frekvens. Og jo mere vores frekvens stiger, jo mere sanselige bliver vi, og jo mere tilgængelige bliver vores sanser også. Og man kan sige, der er jo en årsag til, at vi bliver født med de her sanser. Det er jo fordi, at vi skal lære at bruge dem, og vi skal lære at være i dem, og vi skal lære at føle og sanse livet, i stedet for bare at tænke os igennem livet, og stresse igennem livet. Det handler om kærlighed, det handler om forståelsen af hinanden, og det handler om empati, og det handler om at kunne lære hinanden, og løfte hinanden, guide hinanden. Så vores sanser er virkelig noget, der kan bære os et langt stykke af vejen, både i forhold til at passe på os selv, på et følelsesmæssigt plan, på et energimæssigt niveau, og også på et mentalt plan og et fysisk plan, fordi det hænger sammen. Det må jeg ikke være i tvivl om.
Så det er ligesom noget, vi har fået tildelt for at guide os, for at hjælpe os. Men indtil man ligesom lærer det at kende, så vil det opleves som om, at man overlever livet i frygt. Og det hele bare er forfærdeligt, og man bliver drænet, tappet for energier, fordi man har sanserne helt ude, ens energier helt ude. Så alle folk, de kan bare suge dem, og de kan påvirke dem med deres følelser osv. Men når vi lærer vores sanser at kende, så kan vi altså slukke dem og tænde dem, når vi har brug for dem. Vi kan skærme af for energi og andres følelser, så vi ligesom kan passe på os selv på alle planer. Og når man ligesom lærer at mestre det, så får man altså en enorm ro på, man får en enorm kærlighed ind i sit liv, som er helt ubeskriveligt. Det kan jeg slet ikke sætte ord på, hvad det gør for en. Altså, hvis jeg skal prøve, så vil jeg sige personlig erfaring, at det ligesom har gjort, at jeg har holdt op med at overleve i frygt og begyndt at leve i kærlighed. Sådan lidt firkantet sagt, men det er simpelthen min oplevelse. Det er en kæmpe gave at få, og det er jo sådan, at bagsiden af medaljen er jo enormt stor, når vi ikke ved, at det er det, der foregår, ikke kender vores sanser, og forsiden er meget lille. Men når vi ligesom tager ansvar for os selv på et følelsesmæssigt og et sanseligt plan, lærer det at kende, så vender medaljongen sig om, altså så har vi en kæmpe forside og en meget lille bagside. Og det er ligesom en gave, som jeg har givet mig selv, og det er det bedste, jeg nogensinde har gjort for mig selv. Og det er jo også derfor, jeg og vi har valgt at lave en skole, hvor vi ligesom vil give dig muligheden for at lære dine sanser at kende, hvis du sådan føler og mærker, at nu er det altså ved at være tid til det. Hvis du sidder og tænker, det føles virkelig interessant, det føles rigtigt, jeg kan ikke genkende til de ting, der bliver fortalt her, jeg vil måske gerne lære mine sanser at kende. Så det er altså rigtig vigtigt, at du lige mærker efter i maven, om det eventuelt kunne være her hos os. Det vil vi jo selvfølgelig blive rigtig glade for. Men det kan også være, at det skal være et helt andet sted. Og det kan også være, at du skal starte i det mindre, simpelthen med at tage et weekendkursus, nogle workshops osv., for lige at snuse til det, for lige at mærke efter. Men det er min erfaring og overbevisning, at i det øjeblik, vi tager beslutningen om, at okay, nu tager jeg den her rejse, nu vil jeg godt lære mig selv at kende, få skeletterne og skyggerne, spøgelserne ud af skabet, jeg kan sige det sådan, få ryddet op i mit følelsesmæssige og energimæssige jeg, lære min sanser at kende. I det øjeblik, du tager den beslutning, så vil du altså få tildelt en enorm ro og en enorm kærlighed og en enorm tryghed, og du vil simpelthen allerede der begynde stille og roligt at leve dit liv i kærlighed. Og det er jo meningen, eller man kan sige, hensigten med det er også, at når vi kan lære vores sanser at kende og lære at kontrollere og styre dem, så vi kan bruge dem til for eksempel healing og clairvoyance og psykometri og hvad vi nu ellers lige vil bruge det til, så er vi altså stillet til at kunne hjælpe os selv og trække os selv op af de her huller, vi ryger ned i langt de fleste tilfælde. Og det er jo også det der hvor nogle af gaverne ligger. Det er jo fantastisk at kunne trække sig selv op fra det dybeste hul. Selvfølgelig er der altid små situationer og tilfælde, hvor vi har brug for hjælp udefra. Vi har brug for det objektive, vi har brug for hjælp, og sådan skal det være, som det altid være. Men i stedet for, at det er sådan, at i langt de fleste tilfælde, der har vi brug for hjælp udefra, og en gang imellem kan vi klare os selv, så bliver det altså vendt om til, at i langt de fleste tilfælde, så kan vi klare os selv og hive os selv op og passe på os selv, og en gang imellem har vi så brug for at komme ud for noget hjælp udefra. Og det er en enorm gave at få, og det er noget, jeg under alle mennesker, at kunne passe på sig selv på den her måde. Så det er rigtig vigtigt for mig at skabe noget oplysning omkring, hvad sanser er, og hvad meningen med sanserne er, og hvad det er, vi sådan kan bruge dem til. Så det har jeg valgt at bruge bloggen på i dag. Det var egentlig det, som jeg godt ville omkring i dag. Det kommer jeg til at snakke mere om i følgende blogs, også hvad man eventuelt kan gøre ved børn, som oplever, at de er meget sanselige, og oplever, at de er svært ved at være i det, osv. Så hvis du fortsat følger med på bloggen, så vil jeg meget gerne komme ind omkring de emner også, i hvert fald senere hen. Men tusind tak, fordi du tog dig tid til at lytte med, og tak fordi du følger os her. Det er simpelthen så dejligt, og det betyder simpelthen så meget, og tusind tak for det.